Velkommen til. Sid ned. Jeg hjælper dig. De er altid i vej, ved du hvad? Jeg sætter den lige herovre. Tak. Sådan. Så står den der, uden at kan vælte og sådan noget. Tak for mødet, og ha' det godt. Tak. Hej, hej, hej. Stop. Og velkommen til. Jo, tak. Velkommen til. Sid ned. Tak. Tak for et godt møde, og kom godt hjem. Jo tak. Hej hej.